Vi har også CNS nogle værdier, vi arbejder ud fra. Det er ærlighed, det er vores medarbejderes velbefinden, og så er det kundetilfredshed. Og det er det, der gør CNS til dem, vi er i dag. Jeg startede der, hvor jeg gjorde. Jeg startede helt fra gulvet, byggede det helt op til det, der er i dag. Så den her dag, der kan jeg være stolt af, at vi har overlevet en finanskrise. Vi beskæftiger 180 mennesker på landsplan, og der snakker vi fra Aalborg til Lolland i hele landet. Og vi snakker dørmænd stadigvæk, vi snakker fastvagt på sygehus, vi snakker sikkerhed i lufthavn, vi snakker vagter i jobcenter, hundevagt, forlystelsesparker, you name it. De er en del af holdet, og det sætter jeg stor pris på. Det ved jeg også, Morten og jeg, når vi snakker sammen med jævne mellemrum, vægter han også utrolig højt, så det er jeg rigtig glad for. Det vigtigste for mig, det er medarbejderne. Medarbejderne, det er tandhjulene, der skal det hele til at dreje rundt. Den måde, som CNS er bygget op på, rent administrativt. Det er mig og min far på toppen, og min mor. Det er en familievirksomhed, vi deler som beslutningerne. Og det gør egentlig i hverdagen, at der er faktisk ikke så langt fra mig og så ned til medarbejderne på gulvet. Og det kan jeg mærke, både via mine kunder og via mine medarbejdere, at det giver rigtig meget. Når jeg er ude og kigge på CNS' medarbejdere, så ser jeg glade medarbejdere. Jeg ser glade borgere omkring vores medarbejdere. Jeg ser rent faktisk også glade kunder.